interesserer mig meget om, hvordan altså, kredsløbet, det her med, når man nu spiser jeg noget, hvordan påvirker det min krop, hvordan bliver det optaget, hvad sker der, når jeg har optaget det, hvad sker der, hvis jeg putter træning ind i det og ligesom sætter det ud af balance og sådan nogle ting. Så det synes jeg er mega spændende. Det jeg gerne vil, efter jeg er færdig, det er at arbejde med diabetes. Og folk, der har diabetes, og hjælpe dem med at træne og spise og sådan noget. Der er en masse ting, du kan, men der er jo selvfølgelig også en masse ting, som du skal tænke ekstra meget over. Jeg vil ikke sige, at diabetikere ikke kan noget, fordi det er jo løgn. Men der er en masse ting, vi skal tænke meget mere over, end hvis man var ikke diabetiker. Til folk, som har diabetes, eller unge mennesker, som får diabetes, de skal ikke være bange for at gå ned og træne. Det handler meget om, ligesom alt andet med diabetes, at prøve sig frem.